Hej Marianne. Jeg vil starte med at fortælle lidt om Hoplet Brainstorm. Vi starter bare heroppe. Det er nok ikke så vigtigt, men det er, hvordan min familie ser ud, og karrieremuligheder. Jeg er ikke sådan færdig noget. Det er bare sådan lidt for sjov nogle af dem. Men i min fritid, der spiller jeg fodbold og sammen med vennerne, og det er ikke så vigtigt. Så videre til det vigtige. Idéer til design. Øhm, okay, videre til idéer til design. Tænkte det sådan, at der skulle være noget billede som baggrund. Det er jo kun lige, hvis det passer den. Glade farver, som nok passer til min person, og der skal være noget blikfang, og billeder og illustrationer, som også skal passe til det, jeg lavede. For eksempel, hvis jeg var knallermekaniker, så skulle der være en knaller på billedet eller sådan noget. Og det skulle vise troværdighed, så at man kunne tage min visitkort til seriøst, og skrifttyper, som passer til illustrationerne. Det er nok ikke gjort så meget, jeg har faktisk været grotesk i alle sammen. Groteske skrifttyper alle sammen, men det skulle jeg nok se senere. Det her, det er mit første visitkort, hvor jeg har DJ. Baggrunden, der er det en sort baggrund, hvor der er lagt et billede ud i venstre hjørne, og jeg ved godt, at jeg snakker om gadefarve og sådan noget, men her er altså været sort, og det giver en sort-hvide, det giver en god farvekontrast. Og typografi, det er jo grotesk, som jeg også sagde før. Og billedet, det er et billede af en mixerpult, som en DJ vil bruge. Det næste visitkort, det er, hvor jeg er blinkslager, og der kan man i hvert fald sige glade farver og mange farver. Jeg fandt et billede på Google af en blinkslager, en tegnet blinkslager, hvor der er en masse rød, og det giver i hvert fald noget blikfang. Billedet er placeret helt ude i venstre side, hvor jeg så har valgt at placere teksten ude i højre side, og blinkeslager, det er skrevet med stort, og så bliver det så mindre og mindre. Der er også en god farvekontrast, fordi det er nemt at se, og igen skrifttypen er grotesk, uden serifer og kursiv og alt det der. Det tredje visitkort, det er, hvor jeg simpelthen er blevet knaldmekaniker, hvor jeg har fundet et fantastisk billede af en rigtig fin rød Pumachi, som er sat på en hvid baggrund, og hvor at Pumachi den er rød, så har jeg også valgt at skriften skal være rød, så de skal gå lidt igen. Og igen typografien, det er bare grotesk, der er ikke så meget der. Det ser godt ud, og det er nemt at læse. Og så med billedet, der er det jo rimelig stort, så jeg har valgt at lægge det sådan lige i midten, og så har jeg skrevet der, hvor der var plads til det. For eksempel jeg har skrevet noget der, og noget der, og så har jeg skrevet mit telefonnummer der. Det bliver meget godt. Og så synes jeg, det blev lidt tomt, så jeg tænkte, at jeg ville lave lidt nede i hjørnerne. Så jeg lavede dem som runde kanter. Og jeg synes også, det er nemt at se, fordi der er en god farvekontrast. Den sidste, jeg nåede at fik lavet, det var, hvor jeg var mit agentbureau for fodboldspillere, som har profil transfer, som kunne hentes af andre klubber. Der havde jeg sådan bare fandt jeg et billede af en fodbold, der er et net på Google, og så valgte jeg at, altså nu hvor dengang jeg lavede det, synes det var nemt at se, men nu kan jeg nok godt se, at for eksempel det her, det er nok ikke så nemt at se, der er ikke så god farvekontrast.
det synes jeg, det er jo fint, at jeg lavede det. Men det fungerer fint. Og så er der noget med de figurer her, at det ser ikke så godt ud med, at der er en rund bold, og så er der sådan en ellipseformet ting, som er orange med sort skrift. Det ser ikke så professionelt ud. Ja. Hvis jeg skulle lave nogle forbedringer på den, så vil jeg nok prøve at lave det i nogle andre farver, særligt skrift der. Og den her, hvis der skulle stå det samme tekst, så skulle jeg måske prøve at putte det i en anden figur, eller finde en anden løsning. Eller sådan noget.